Ja. Godt, Valde. Så ikke, du flytter dig. Væk, væk. Det var godt, så ikke. Pas på hovedet. Helt ind. Get out of the way. Ja. Ja, tak. Tusind tak for i aften, Liebe. Ja, okay, men jeg glæder mig allermest til at skulle høre Lars Lilholt Band. Men det er først i morgen. Jeg tror, i dag der kommer der jo Almost AC/DC. Det glæder jeg mig også til. Hvad skal jeg være så, bro? Bevare Elishøj skole. Ja. Og det er ligesom ham der... Kan du huske det med ham der viser, at han har malet det der maleri? Altså, han har malet 2 røde striber, en grå og en hvid. Hvor han så siger, og det her, det kan ingen andre lave. Det er kun mig, der kan lave det her. Sådan har jeg det lidt nu. At der er ingen andre, der kan lave så god content, som jeg gør lige nu. Okay. Hvad er det, der skal ske nu? Og hvor skal jeg gå hen? Og hvad gør man først? Altså, hvor mange armbånd skal jeg have? Og hvordan viser man, hvor man skal bo? Skal man så også have en armbånd? Skal jeg så have 4 armbånd på nu? Så. Altså, det er sgu da for underligt, mand. Lige nu, der kan jeg slet ikke overskue det, fordi jeg fucking gider ikke det der med at tjekke ind, og, eller hvad, jeg ved ikke, hvad det hedder. Altså vise billetter og sådan noget. Men samtidig så er jeg også ret spændt på... Så er jeg sgu ret spændt på det at se den Tibi der. Altså, der har jeg sgu ret høje forventninger til. Ting, jeg faktisk er lidt træt af, at vi ikke har med. Jeg kunne sgu godt have tænkt mig nogle vådservietter. Altså. Har vi det med? Okay, det er... Okay. Det skulle bare meget rart lige at tørre nosserne og sådan noget engang. Det er simpelthen... Det er også lidt akavet at skulle sidde og filme, du ved... Når vi skal filme ude på festivalspladsen, ikke? Altså, det kan jeg da godt mærke. Der skal der lige et par bajslademad indenbords, inden det bliver sjovt. Men det kommer der helt sikkert også. Og det går hurtigt. Jeg bestiller 2 øl med det samme til mig selv. This is the story of Jägermeister. Jeg vil gerne hjem. Det må være stor scene, det der. Men hvor ligger det? Ligger det derovre så? Godt. Det var en sløj start, det der. Det er et nyt sted åbenbart, så folk ved ikke, hvor det er henne. Så vi har været helt rundt om festivalspladsen. Vi har gået 5-6 km. Det er så vores glamping-telt med udsigt til Limfjorden. Hvis du... så kan du kigge på Limfjorden der, ikke? Jeg kan mærke, at jeg vil blive festivalsmenneske. Jeg er blevet fan. Det der med at befinde sig i en skov og høre musik, der er et eller andet fortryllende over det. Og så vil jeg så også sige, at de frivillige, der er
har på Nibe Festival er simpelthen nogle af de sødeste mennesker, jeg nogensinde har mødt. Og man føler sig så velkommen og tilpas. Det var bare all in all en mega god oplevelse. Vi tog hjem i morges, formiddags, gik i bad hjemme i sommerhuset. Vi har et sommerhus ved siden af. Og fik lov til at være lidt alene, og der var stille, og det var rart. Men det var sgu også rart at komme tilbage. Så kom vi tilbage, tog en lur, fik bare fadøl, og nu er vi på fadøl nummer 6, tror jeg. Fuck, hvor er Skalskoven fed, og hvor er Nibe en fed festival. Altså, det kan nå at skuffe stadig, altså, men lige nu, der rammer den altså lige i røvhullet, mand. Nu er han her. Du skal lige gå ind det rigtige sted, min ven. Ikke det rigtige sted? Nej, jeg står også og kalder på dig alt muligt. Nå, hvordan? Jamen, du skal gå ud igennem porten. Tak. Sådan. Tak, Holge. Jo, tak. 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 Hej. Du skal drikke din noget. Nå ja, tak. Så skal du vælge. Hvor er din han? Ja, nå ja. Jamen, jeg skal ikke vælge. Jeg skal vel ikke drikke alene? Nej, jeg skal ikke vælge den. Nej, en grøn Tuborg. På dåse. Ligesom jeg kan lide den. Nå, hvor skal vi hen? Ja, det kan være, at... Receptionen? Ja, vi kan lige fortælle, at det, der sker nu, det er, at vi lige introducerer Joachim til vores palads. Til venstre, der ser du, det er sådan nogle sovesenge. Det er sovesengen, det. Eller, jeg ved faktisk ikke rigtig, hvad det er. Nej. Men det er familiebeboelsesvogn, Okay. står der. Ja. Hvor er det på skalaen? Er det godt at have sådan en? Det ved jeg ikke rigtigt. Jeg synes, det ser fattigt ud. Altså, i forhold til, at det bliver lortevejr lige om lidt, Ja. så kunne det være meget rart at have sådan en. Her, det er her, du skal lave pølser og tis. Okay, vi er simpelthen lige ved siden af. Ja. Okay. Det er dejligt. Gode faciliteter. Og... Glamstar. Glam Camp. Glamcamp. Er det vores? Så åben. Du skal selv få lov til at gå ind. Okay. Ja, jeg har ikke tænkt mig... Men altså, førstehåndsindtryk er da meget godt. Ja. Ja, det er jo glamping-telt, ikke? Jo, Er det ikke det? det er lidt småt. Okay. Og jeg lynede det hele. Ja, det er jo... Når vi forlader os, så må man jo lige låse af. Okay. Jamen... Ja. Hvilken en er min? Ja, det er den til venstre. Det er din. Det er min, den her. Ja, der ligger... Vi er jo ikke lige ryddet helt op endnu. Men det er vand. Det er bare vand. Det er helt sikkert vand, det der. Ja, det... Nej. Jamen, det er det. Det skulle du. Ja. Prøv at komme herud og så kigge. Hvorfor ligger vi ikke sammen? Fordi der er ikke plads. Vi Kan vi ikke rykke sengene sammen? vi sover sammen. Nej, det er jo godt. Og nu er der under 24 timer til Lars Lilleholt-banen spiller i morgen på Blå Scene. Og det glæder mig til. Tak til Christoffer. Altså, Thomas Helmig Light vil jeg tænke til at starte med. Men det her, det er en extended version. Det er 2,0. Virkelig fedt. Sindssygt fed oplevelse.